Halløjsa. I dag skal vi se på, hvordan vi kan lave flotte GIF-animationer i Photoshop. Animationen kommer til at se nogenlunde sådan her ud. En niftig lille nytårshilsen lige til et website. Lad os starte med at gå ud og se på de filer, der er blevet klargjort til animationen. Først og fremmest har vi et foto. Det er baggrundsbilledet. Dernæst så har jeg et billede af mit eget hoved her. Det er blevet fritlagt inde i Photoshop, sådan at det er transparent bagved. Lad os starte herinde i Photoshop med at lave et nyt projekt. Jeg skal først og fremmest definere højden og bredden. Jeg tror, jeg vil gøre det her til en lidt stor en, fordi den skal bruges inde på mit website. Så jeg laver den til en bredde på 600 pixels og en højde på 800 pixels. Det bliver en ordentlig stor satan. Nu har jeg udgangspunktet for min frame animation her. Jeg starter med at gå ned i højre hjørne for lige at gå ind og lave tre forskellige grupper af indhold først. Den første gruppe, den laver jeg til min baggrund. Den anden gruppe, det bliver til mit hoved, der skal rotere rundt. Og den tredje gruppe, det bliver til godt nytår teksten, der skal stå og blinke. Det første jeg vil gøre, er lige at placere mine forskellige billedfiler og tekster inde på mit canvas. Så jeg tager og placerer mit baggrundsbillede først. Trækker det hen i min baggrundgruppe og justerer størrelsen lidt på det. Sådan der, så er der masser af nytårsstemning i baggrunden. Lad mig også placere mit hoved. Hovedet her, det skal lige blive en anelse mindre, og så skal det være placeret lige her i midten. Sådan. Jeg tager lige og trækker mit hoved fra baggrunden og over i mit hoved. Over i min hovedmappe. Det sidste jeg vil på, det er lidt tekst. Så der går jeg ind og laver en tekst herinde i Photoshop. Smukt. Så jeg skriver godt nytår. Ser ud til, at jeg lige skal gøre min størrelse lidt mindre. 122. Sådan. Det ser fint ud. Så nu har jeg mit indhold på plads. Jeg har min tekst, hvor der står godt nytår. Jeg vil faktisk gerne lige have den rykket en anelse længere ned. Sådan der. Så har jeg min tekst, hvor der står godt nytår. Jeg har mit hoved, der er fint centreret, og min baggrund. Næste skridt bliver, at jeg gerne vil animere min baggrund lidt. Jeg vil gerne have den til at rykke lidt frem og tilbage, sådan, så der kommer lidt liv i billedet. Det gør jeg hernede i min timeline. Hvis din timeline ikke er fremme, så kan du få den fremme ved at klikke herop i Window og på Timeline-tabben. Så her der får du dit timeline-window frem. Og her kan du vælge mellem to ting. Du kan vælge mellem at lave en video-timeline eller en frame-animation. Den her lille giffer, den bliver ret simpel, så der kan vi vælge at lave en frame-animation. I en senere video vil jeg komme lidt ind på video-timelinen. Den er lidt mere kompleks, men man kan en del mere med den. Så lad os starte med den her frame-animation. Og tryk på den. Det første, jeg gerne vil gøre, er at animere min baggrund lidt. Så jeg markerer min baggrund herover i mine layers. Og zoomer det ind. Det næste er, at herover i min timeline, der har jeg indtil videre en frame. Og jeg vil gerne få lavet en frame til, sådan så jeg kan gå ind og definere yderpunkterne i min animation. Så jeg klikker her på plusset for at kopiere den eksisterende frame. Så kan jeg tage og definere, hvorhenne jeg gerne vil have placeret min baggrund i første frame, og hvorhenne jeg gerne vil have den placeret i sidste frame. Sådan der. Så nu skulle jeg gerne kunne se, at jeg har lidt forskel mellem min første og min anden frame. Jeg vil gerne gå ind og sørge for, at Photoshop kan lave et par mellemliggende frames for mig. Og det kan jeg gøre ved hjælp af at lave et animation tween. Så herinde i animation tween, der kan jeg sætte Photoshop til at tweene et par ekstra frames. Og jeg tror, jeg vil vælge at sætte 4 frames ind. Jeg beder den om at gøre det på alle lag, og at gøre det på positionen af min baggrund der. Og siger OK. Så nu har jeg fået en animation, der består af 6 frames. Det går lidt hurtigt lige nu, så jeg tror altså lige, jeg vil gøre det at markere alle mine forskellige frames i min timeline, og så
markerer her, at den skal have et delay på 0,1 sekunder for hver frame. Så lad os se der. Så begynder der at være en fin lille animation frem og tilbage. Så vil jeg gerne gøre det, at jeg vil få kørt animationen tilbage igen til frame nummer 1. Sådan så animationen kan ligge og køre i ring. For at gøre det, så tager jeg en kopi af min frame nummer 2. Og jeg vælger at bruge min frame nummer 2, fordi hvis min animation ligger og kører i loop, så vil den automatisk komme til at loope hen til frame nummer 1 til at starte med. Så der tager jeg altså en kopi af min frame nummer 2, og så tager jeg og rykker den hen i slutningen af min animation. Nu skal jeg så tweene nogle frames fra frame nummer 6 til frame nummer 7. Så jeg markerer min frame nummer 6 og 7 og trykker på tween igen. Og her der vil jeg så bare gå ind og adde 3 frames, fordi jeg har lige taget min næst sidste frame og kopieret den til frame nummer 7. Nu har Photoshop fået addet de der 3 ekstra frames, og nu har jeg altså en animation på 10 frames i alt. Lad os lige prøve at se den. Den ligger der og kører fint frem og tilbage. Så nu er min baggrundsanimation egentlig fint klar til brug. Så nu vil jeg lukke min baggrundsgruppe her og køre videre hen til min... Jeg tror, jeg vil starte med min tekst nu. Min tekst vil jeg gerne have til at stå og blinke. Så lige nu, der er teksten bare fremme hele tiden, som vi kan se, når jeg laver min animation her. Så jeg kunne for eksempel forestille mig, at i frame 4 til 7, der vil jeg gerne have min godt nytår tekst skjult. Så jeg markerer min frame nummer 4 her, og så kan jeg gå herind på mit tekstlayer, og så kan jeg trykke på øjet, sådan så den forsvinder i den frame. Og det kan jeg så også passende gøre i frame nummer 5, 6 og 7. Sådan der. Jeg markerede 3 frames på en gang og skjulte den der. Så lad os prøve at se nu. Nu looper min animation. I frame nummer 1, 2, 3 viser den teksten. Nummer 4, 5, 6, 7 er den væk. Og i 8, 9, 10 er den fremme. Så nu står godt nytår altså og blinker flot der. Så den sidste del af min GIF vil jeg gerne sørge for, at mit hoved roterer rundt. Så jeg går ind på mit hovedlag her. Og det her hovedlag her, det skal jeg lave 10 kopier af. En kopi for hver frame i min timeline. Og så vil jeg sørge for, at hovedet for hver frame bliver roteret 36 grader, sådan at hovedet alt i alt bliver roteret 360 grader rundt i en cirkel i løbet af de 10 frames. Jeg døber lige mit første frame 0, eller 360, fordi det er udgangspunktet. Så tager jeg og duplikerer ladet 9 gange. Den første den hedder 36. Det svarer til, at jeg skal rotere 36 grader. Den næste hedder så 72. Den tredje bliver 108. Efter 108 kommer 144. Den bliver god til 36-tabellen her. Og så når vi til 180. Jeg stopper lige ved 180 her, fordi når jeg bruger Free Transform Toolet i Photoshop, så kan jeg tage og rotere mit hoved henholdsvis plus eller minus 180 grader. Jeg kan ikke køre over 180 grader. Det havde ellers været nærliggende. Så kunne jeg bare have lagt 36 grader oven i min 180. Men nu må jeg altså begynde at tælle nedad igen. Så i stedet for 216, så laver jeg altså en, der hedder minus 144. Og så kommer minus 108. Og minus 72. Og minus 36. Sådan der. Så har jeg fået lavet 10 frames. Og de her 10 frames, der skal jeg rotere hovedet i dem. Den første, 0'eren eller 360'eren, skal ikke roteres. Den næste, den skal roteres 36 grader. Så jeg klikker på mit layer her. Og så herop i Edit og Free Transform, der kan jeg vælge mit element her og rotere det 36 grader. Sådan skal jeg gøre for alle mine forskellige layers her. Så den næste, 72'eren, jeg bruger genvejstasten, Command T, så roterer jeg den der 72 grader.
Og sådan fortsætter jeg med at rotere. Sådan fortsætter jeg med at rotere de her forskellige hoveder i henhold til lagnavnene. Når jeg når til minuset, så tager jeg bare minus 144. Så er jeg ved at være der. Så nu har jeg en masse hoveder her, der er blevet roteret. Nu skal jeg egentlig gerne gøre det, at for alle mine frames, der går jeg lige hen og slukker de her hoveder, så man ikke kan se dem. Så kan jeg tage mine frames fra hinanden af. Fordi frame nummer 1, der vil jeg gerne have mit layer nummer 0360 på. Så rykker jeg videre til frame nummer 2. Der vil jeg gerne have 36'eren på. Frame nummer 3, jeg vil gerne have 72. Frame nummer 4, 108. 5, 144. 680, 7, det er minus 144, 8, det er minus 108, 9, bliver minus 72, og 10 bliver minus 36. Så nu har jeg sørget for, at hver af de her hoveder kun bliver vist i en enkelt frame i min timeline animation. Så lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Nu snorer det hele rundt og kan give rigtig dejlig kvalme. Så lad mig stoppe den her, for jeg synes, den ser godt ud, som den er. Så jeg er klar til at gå ind og eksportere den. Jeg går ind i File, Export og Save for Web. Og herinde skal jeg først og fremmest vælge, at jeg vil eksportere en GIF. Når jeg har valgt GIF, så kan jeg se hernede, at min GIF den fylder sådan lige over 6 megabyte. Det er måske lidt meget, så jeg kan begynde at prøve at pille ved nogle af parametrene. For eksempel antal farver. Hvad sker der, hvis jeg sætter ned til 16 farver? Så har jeg kun 16 farver i min palette, og det hele bliver sådan lidt grovkornet i det. Jeg kan se, der kommer røde prikker i mine briller. Og den fylder sådan cirka halvdelen nu, lige over 3 megabyte. Jeg kunne godt lide, at der var lidt flere farver på, så jeg kører den altså lige op i farveantal igen. Og så prøver jeg at reducere størrelsen i stedet for. Hvad må der sker, hvis jeg sætter ned i en størrelse på 800 pixels. Så kom den ned i 1,6 megabyte. Det er fint nok for mit vedkommende. En giver kan godt fylde lidt. Så jeg trykker på save og eksporterer min gif. Sådan det. Efter jeg har eksporteret min gif, så kan jeg gå hen og se den i en webbrowser. Ja, det ser super godt ud. Det er klar til at komme på mit website, når der skal laves en nytårshilsen. Så tak for i år. Eller bare for nu. Jeg håber, at du får masser af sjov med at lave dine egne giffer.